Så vi går videre til et tri-set. Det vil sige, superset er to øvelser, lavet lige efter hinanden. Et tri-set er tre øvelser, lavet lige efter hinanden. Og et giant set er fire eller flere øvelser, lavet lige efter hinanden. Så nu går vi videre til et tri-set af ryggen. Så det vil sige tre rygøvelser, lavet lige i røven af hinanden. Så alle tre øvelser, vi laver, er 12 rep, 3 sæt af 12. Vi starter med wide grip, lat pull down her. Hvor bredt du holder, afhænger af din armlængde. Og jeg bryder mig ikke om at gå super bredt, men gerne sådan, at når jeg kommer ned her, at der sådan er en god 90 grader i mit andet albuled. Så hernede, ikke? Så er der 90 grader. Så når vi kører den her, så sætter jeg mig ind under stangen, sådan at hvis jeg trækker ned her, så rammer jeg min hovedbund. Sådan sætter jeg mig ind, så lader jeg den stangen trække min skulder opad. Så det første jeg gør her, det er at sætte min skulder på plads ved at prøve at samle min skulderblad her. Og blive ved med at samle min skulderblad, det er det første. Så herfra til hertil, det er kun min skulderblad, jeg har brugt. Det vil sige, det er kun min ryg, jeg har brugt til at flytte vægten her. Så herfra, der, og så begynder jeg at bruge armene. Og som sagt, hvis jeg bare tager ned her, så vil jeg ramme mit hoved. Så jeg rokker bare en lille smule tilbage, for at kunne få den ned foran mit hoved. Ned til den øverste del af brystet her, og squeezer min ryg. Så rokker jeg ind, sådan jeg er under den igen. Fordi at når jeg er helt under den, så er jeg af min vingemuskel meget mere strukket ud, end hvis jeg var tilbage her hele tiden. Så herinde får jeg mere en større udstrækning af min vingemuskel, end hvis jeg er her. Så derfor rykker jeg en lille smule ind i strækket, rykker en lille smule tilbage, for at kunne få den helt ned til brystet. Næste øvelse er dumbbell pullover. Så vi lægger os med skulderbladene på bænken her. Håndvægt op. Den er sådan en trekant. Wow. Den er en trekant rundt om håndvægten her. Og så kører den ned. Måske lige rigtigt. Her føler jeg stræk. Jeg kører ikke længere ned. Jeg bøjer ikke i mine albuer. Mine albuer er konstante hele tiden. Prøver at række så langt tilbage som overhovedet muligt. Op. Til min næse. Og ned igen. Der er ingen grund til, når vi kører ryg, at køre den helt herind. Bare her til næsen. Ræk så langt, om jeg kan. Sidste øvelse er det tri-set her. Det er også en pullover. Det er bare en cable rope pullover. Hvorfor kører vi to pullover i træk? Det er fordi, der hvor dumbbell pullover den slutter, der starter den øvelse her. Så jeg sagde, at jeg ikke kørte dumbbell pulloveren længere end til min næse, for så ville der ikke være noget stress på min vingemuskel. Her starter den øvelse sådan set ved min næse, og jeg kan bruge ryggen til at færdiggøre det. Så i stedet for, at vi bare laver den bevægelse her, hvor vi stort set kun strækker vingemusklen ud, så har vi mulighed for her at komme ind og færdiggøre øvelsen ved at spænde den så meget som muligt. Så i dumbbell pullover forsøger vi at strække den så meget som muligt, og i cable pullover forsøger vi at gøre den så kort som muligt at få et godt squeeze. Igen, vinklen i albuen skal være den samme under hele øvelsen her. Gerne lige spred hænderne hernede for at få den tåret om bagved dig.
Nøglen til de to øvelser her, det er egentlig bare at presse dine skuldre ned. Så fokusere på, at hvis der var en, der pressede din albue op her, presser op, så skulle du bare presse ned på hånden med den albue. Så hvis du sætter din hånd på din albue og begynder at presse ned, så kan du allerede se her, hvor, kan du se det her, hvordan min vingemuskel, den begynder at spænde, når jeg presser ned. Jeg kan da bare presse ned her, så begynder min vinge at spænde. Så det er egentlig bare det, du gør her. Presser jeg bare albuen ned mod jorden, og min håndflade ned mod jorden. Ned mod jorden. Ned mod jorden. Ned mod jorden. Og 3 sæt af 12 reps. Hvad så? Godt. Sidste superset, sidste øvelse for ryg og for bagskulder her. Vi kører close grip seated cable row. Det jeg altid fokuserer på her, det er at trække med hovedsageligt de her tre fingre. Da jeg føler, det giver et bedre squeeze, når jeg gør det. Og når jeg sætter mig tilbage her, så sørger jeg for, at jeg ikke kommer længere end 90 grader i min hofte her. Så jeg kommer ikke her tilbage, for det gør, at jeg ikke gør musklen lige så kort, som hvis jeg holder mig til de 90 grader, eller faktisk en lille smule længere fremad. Så jeg kører her, prøver at fokusere på at hive med de tre fingre her. Kom her, samle skulderbladene og træk albuerne så tæt ind til kroppen som muligt. Vi har kørt rigtig meget wide grip i dag, så vi slutter af med noget close grip, så virkelig fokuserer på at have de albuer ind til siden her. Shit, mand. Min ryg kan snakke mere i dag. Super sætteren med reverse pec deck her. Tre sæt. Jeg må hellere sige 8-12, for at jeg kan fuldføre rep range i den her. Eller det er ikke middag. Så vi skal endelig til at færdiggøre træning her. Vi slutter af med biceps. Og træningen har været lang nok i forvejen med en masse snakkeri og en masse filming. Og
Så gårsdagens video var for store triceps, hvor jeg snakker om det her med styrkekurven, hvor jeg giver et eksempel på triceps, hvordan man gør det. Jeg har givet et eksempel på det med biceps. Hvis du ikke har set videoen, så gå lige tilbage og se den. Men egentlig så supersetter eller trisetter vi tre bicepsøvelser med hinanden. En hvor musklen arbejder i den, hvor vi gør musklen så kort som overhovedet muligt. En øvelse hvor vi er i den midterste del af styrkekurven, hvor musklen er stærkest. Og så slutter vi af med at strække musklen ud i en øvelse, som placerer musklen i en position, hvor den er længst. Godt. Så de tre øvelser er spider curl, det hele med håndvægte, og du kan lave det på en bænk. Så spider curls, Sudman curls, og så er der incline dumbbell curls. Grunden til, at vi tager Sudman curls, det er for at få en lille smule underarm med. Men ellers kan du også bare lave almindelige barbell curls. Vi starter med spider curls her. Vi holder brystet fremme, lader armene hænge lige ned her. Og albuen er et hængselsled. Så hvis du forestiller dig en dør, der lukker, så er væggen, den arbejder ikke, den bevæger sig ikke. Det vil sige, at din overarm skal ikke bevæge sig her. Det er kun din underarm, der skal køre op og ned. Så ikke noget med at gøre sådan her, eller sådan her eller noget. Overarm bliver i position hele tiden, lige ned mod gulvet. Og så arbejder biceps. Det vil sige, at underarmen bevæger sig kun. Sådan en curls er, at du vender håndvægtene sådan her, kører du dem op, vender dem herop og sænker dem med at bruge underarmen. Som I så før, så bevægede min overarm sig ikke fra kroppen, den blev inde ved kroppen. Her. Igen skal overarmen hænge ned her, og den skal ikke køre frem eller tilbage, den skal blive hængende. Og så kører vi op. Så skal vi stoppe håndvægtene. Så den første øvelse gør musklen så kort den kan blive. Så vi holder den lige. Bare sørg for at få et godt squeeze op i toppen, fordi det er det der er vigtigt. I den øvelse det er ikke det vigtigste at få strækket. Du skal stadig køre full range of motion, men virkelig fokusere på at du skal squeeze så hårdt du kan når du kommer op. I den tredje øvelse her, incline dumbbell curls, der er det strækket, fordi at bicepsen er i en position, hvor den er længst. Så der er det virkelig vigtigt, at du kommer ned og ikke stopper her, men kommer helt ned og sørger for at få det stræk i biceps. Så du skal ikke tage en ny repetition, før at du lige har holdt den. Bare lige et splitsekund, så du lige kan mærke, okay, det strækker. Og så kører vi op igen. 3 sæt af 8 reps i hver. Woo! The pump is real. Oh, tusind tak for den her gang. Håber I kunne bruge det til noget.
give videoen et like, smid også en kommentar, og træningen vil stå listet i beskrivelsen nedenunder, så I bare kan kopiere den og tage den med. Prøv den, smid en kommentar nedenunder, hvordan det var, og så ses vi næste gang. Husk, like, subscribe, kommenter, whatever. Vi ses. Tusind tak, fordi I ser med. Stop my way.